Lommebog. En lille slidt lommebog med store hemmeligheder om, hvordan man måler tiden. Urmageren var vigtig dengang, for urene var vigtige. Med dem kunne samfundet reguleres, med dem kunne det kontrolleres, at man mødte til tiden og holdt sine aftaler. I 1734 blev Christoffer Galle født i Næstved. Da han var 2, lavede hans far urværket i Sankt Peders Kirkes tårn. Og da han blev ældre, oplærte faderen ham, så det blev Christoffer Galle, der smurte og reparerede og stillede urene i Næstved og omegn. Ja, så langt væk som Sorø. Hans lommebog er slidt, fordi den er brugt. I den skrev Christoffer Galle om de enkelte ure. Ure på kirketårne, på herregårde og i fine stuer. Han skrev også om andre ting, når nu han havde bogen ved hånden. Om et plaster af hyldeblomst og kamille. Om at helbrede kolik med løvstikke kogt i sødmælk. Men mest skrev han om ure i sin lille slidte lommebog. Om hvordan man måler tiden.